Hvorfor er der så ikke flere kvindelige stand-up'ere? Hvorfor er der ikke flere kvindelige stand-up'ere? Det skal jeg lige fortælle jer, det er på grund af gynækologiske undersøgelser. Jeg kan også uddybe det lidt. Jamen, det er fordi, det ved I muligvis ikke det her, men grunden til, at man bliver komiker, det er fordi, man ikke kan håndtere pinlig tavshed. Ja. Jamen, det er sådan en ting, alle komikere har til fælles. Vi kan ikke håndtere det. Altså, det er også derfor, man ikke lukker komikere ind i stillekupéer i tog og sådan noget. Vi kan slet ikke... Tissemand! Vi er nødt til kompulsivt at joke, hver gang der er stille. Men som kvinde, der har været til et vist antal gynækologiske undersøgelser i sit liv, lidt afhængig af, hvor syg man er nede i området, så vender man sig jo langsomt til pinlig tavshed. Fordi gynækologiske undersøgelser er jo bygget af pinlig tavshed. Altså, det er jo pinlig tavshed fra ende til anden, bogstaveligt. Amen. Og det gik op for mig forleden, fordi jeg var til sådan en gynækologisk undersøgelse, og nu er jeg jo godt nok kvinde, men jeg er også komiker, ikke? Og så der er et eller andet, jeg har simpelthen ikke forstået det der, hvordan man håndterer. Det er også noget med timingen til det der lort, jeg ikke kan finde ud af. Altså, jeg kan aldrig finde ud af, om det er meningen, man skal tage sine bukser af med det samme, eller man lige skal give hånd først. Jamen, fordi man har jo ikke stå med bare baller og give hånd, det går jo ikke, vel? Og så skal man altid ind i sådan en tilstødende lokale, ens læge har en ved siden af, hvor der er sådan en lædersofa med køkkenrulle på. Hvorfor er der køkkenrulle på den sofa? Jeg ved da godt, hvorfor mænd normalt har en køkkenrulle i nærheden af en sofa. Det er da ikke, og slet ikke, når lægen siger, at det er fordi, når du er gået, så kan jeg lige rive det af. Det skal du ikke, det skal du ikke. Hvad? Og så skal man op og ligge på den der briks, og så skal man altid som det første, kom tættere på. Kom tættere på. Jeg tror simpelthen ikke på, at der nogensinde er en kvinde, der er startet tæt nok på den kant. Nej. Jeg tror det. Jamen, hvilken kvinde vil risikere at få den her reaktion? Wow, lidt tilbage, du er lidt tilbage. Og så ligger man der, så skal man have benene op i stigbøjlerne. Jeg behøver ikke at forklare det, vel? Nej, fordi alle kvinderne har været der, og alle mændene har bare så levende forestillet sig det, ikke? Og så er det, jeg ligger der, i den mest pinagtige situation, man overhovedet kan være i, blottet for livet nedad, at min læge, han så ligesom det første vælger at tage sådan en pandelygte på. Og det her komikeren kommer op i mig. Det her, jeg synes, jeg lige skal lave en joke. Så jeg siger, nu skal min fisse og jeg, der prøver at lade være med at være fornærmet over, at du har mine arbejderudstyr på. Han vælger så at svare helt alvorligt og siger, jamen jeg har prøvet med en standardlampe, det virker ikke. Ej, hvor skulle den også være henne? Men det er så mig, der ikke forstår, det er lidt hans måde at stoppe den her samtale på. Jeg tror, jeg sådan lidt er on a roll med mine jokes, så jeg tænker, jeg fortsætter der bare lige joken, så jeg siger, skal du ikke også resten af udstyret på, så måske sådan en sikkerhedshjelm og en lille line, du kan følge ud, hvis du farer vild derinde. En lille kanariefugl i et bur, hvis der nu er giftige gasser. Så dykker han ned i den der fryseboks med isterningerne, hvor de opbevarer udstyret og går i gang med undersøgelsen, og jeg siger, hej ho! Der er ekko i lokalet, så stille er derinde. Ikke? Han begynder med den der hækkesaksen, eller hvad det nu er. Jamen, han napper mig i hvert fald ret meget, og jeg siger, fandt du guld? Nu er han lidt irriteret. Nu gider han ikke rigtig mere. Nu kan jeg se, at han sådan kigger op på mit ansigt og ser sådan lidt, hvad laver du agtigt ud? Altså, det er jo også derfor, fissen har opfundet skedeprutter. Jamen, den kan heller ikke lide pinlig tavshed. Det kan. Men sådan en kan man jo for fanden ikke lave på kommando, vel? Altså, det kan man jo ikke. Den kommer jo aldrig belejligt. Den kommer altid de forkerte steder nede ved tandlægen og sådan noget. Og sige, altså, jeg prøver at ligge og lave den med armen i stedet for. Det går slet ikke. Jeg begynder selv at grine lidt hysterisk. Man skal ikke grine, når man ligger i den stilling. Det skal man ikke. Jamen, det er da ikke, fordi jeg ikke sætter pris på et bifald, men ikke så rart, når det kommer fra en selv.